Ikke så hurtigt. Okay. 3, 2, 1. Nathus. Ja. Ikke så hurtigt. Læs ordentligt. Okay. 3, 2, 1. Nathus. Iderne. Ja. Nathus. Nathus. Det. Det Ruder. I Nannes hus. Nanne er i Altid. sulten. Altid sulten. Ligesom dig, var. Ja. Hey! Læs videre. Nannes hus. Nå. Ja. Nana er altid sulten. Så se Nanne. Så. Så hun er en mus i